Færøerne, luk sanserne op og fyld sindet, skrev National Geographic, da de i 2007 udnævnte Færøerne til verdens mest indbydende og uspolerede ø-samfund. Fint. Men kan man også bruge Færøerne til møder og konferencer? Det satte vi os for at undersøge. Det hele begyndte med, at vi mødte Maria og Camilla fra henholdsvis Green Gate og Atlantic Airways på Kursuslæks mødedagen i Brøndby. Jeg kommer fra det færøske flyselskab, der hedder Atlantic Airways, som har base på Færøerne i lufthavnen Vágar. Vi sælger rejser til Færøerne, og vi sælger pakkerejser, grupperejser og også konferencer, møder, incentives. Vi kan sådan set, vi kan klare det hele. Ja, det er vigtigt, at vi får øjenkontakt, at vi kan forklare og fortælle dem selv med vores egne ord, hvad det er, de kan opleve, hvad det er, vi kan tilbyde. Og vi fik kontakten med Green Gate. En, der hedder Freedom. Her fra Green Gate. For 2 år siden. Ja. Og hun sørgede for alt det praktiske op på Færøerne. Og hvor mange var I så? Vi var afsted 35-40 stykker. Og ingen var utilfredse? Nej, det fungerede det var perfekt. Var voldsomt tilfredse. Ja. Jeg er vant til at være ude på messer. Jeg er måske lidt større. Den her er lidt mere intim og lidt mere hyggelig. Altså, ikke så stiv og kold som de andre er. Jeg hedder Synøve Lysik, og vi kommer fra Dong Energy, og jeg anbefaler Green Gate med stor fornøjelse. Turen begyndte i Kastrup med Atlantic Airways, et lille, men særdeles velfungerende flyselskab med speciale rejser til Færøerne. Fin komfort og en hele vejen smilende betjening. Velkommen ombord den Atlantic Airways RC-451 til Færøerne. Tro det eller ej, efter kun lidt over 2 timer kan vi sætte vores ben på Færøerne, og en lille halv times tid senere er vi i Tórshavn. En af verdens mindste hovedsteder, men tilsyneladende ikke den ringeste ved første øjekast. Et herligt bymiljø med restauranter, fortorvscaféer og en række moderne butikker, centreret rundt om havnen, gjorde forventningerne store. Det blev hurtigt klart, at Færøerne er spændende som turistmål, men hvad med den seriøse del? Findes der gode, for eksempel konferencer og mødefaciliteter? Det tager vi nu pulsen på. Se filmen og døm selv. Hos Green Gate Incoming mødte vi Tora Augustinussen. Spørgsmålene var mange, og svarene faldt prompte. Hvad kan I rent faktisk gøre for mig? Når vi skal sælge vores produkter, så vælger vi selvfølgelig de bedste hoteller, vi har på Færøerne. I Tórshavn har vi Hotel Føroyar, vi har Hotel Hafnia, Hotel Tórshavn og der er der også Hotel Stream. På Eysturoy ligger et meget lækkert hotel, Djurgården, som er i de fantastiske omgivelser. Hvor var det, I holdt jeres seminar? Vi holdt seminaret i Tórshavn, og vi boede på Hotel Føroyar, som ligger lidt hævet over Tórshavn by, med en fantastisk udsigt ud over selve byen og havnen og det hele. Har de faciliteter nok til jer? Ja, det havde de. Tingene fungerede med et par enkelte skønhedsfejl perfekt deroppe, det vil jeg sige. Ja. Vi mødte også centerchef Ole Bisted fra Teknologisk Institut. Du har været flere gange her på Færøerne. Hvad med vejret? Er det så dårligt, som nogen vil gøre det til? Nej, vi kan sige, det der nok kendetegner, at det skifter meget, så fra man synes, nu ser det lidt mørkt og truende ud, så pludselig så kommer solen frem, og bevæger man sig lidt rundt på de forskellige øer, så kan vejret også være meget varierende. Så det ene sted, der skinner solen, og det andet sted regner det, så man kan sådan set i løbet af kort tid opleve mange former for vejr. I dag er det jo flot vejr, solen skinner. Men det kan vel ikke undgå at blæse en gang imellem? Der er ingen problemer i den retning. Det er klart, det kan lufte lidt, hvis man skal ud og sejle, men der er også lavet en helt fantastisk infrastruktur med deres helikoptertransport, så man er lidt nervøs for at sejle, man skal ud og besøge øerne, jamen så kan man tage en helikopter, der kun tager ganske få minutter og ganske overkommelig pris. Hvor ofte har I været her? Ja, vi har været her og holdt kurser i 5-6
5-6 gange, så vi kender det. Plus vi har også været oppe et par andre gange og været rundt og besøge virksomheder og institutioner. Jamen der er jo masser af muligheder for, at dels man kan gøre noget på egen hånd, men i forhold til det er noget, vi kan se, den udvikling, der er sket, og man er blevet mere opmærksom på, hvor dem, der kommer her som gæster, gerne vil opleve noget. Så der er mange muligheder for at komme ud og altså med på arrangerede ture, og for eksempel at sejle langs med fuglefjellene. Det er jo en helt enestående oplevelse. Det er jo noget, man næsten kun kan komme ud for en gang i sit liv, hvis man er heroppe. Nordens Hus er nordisk kulturhus og et helt kapitel for sig. Huset byder på mange forskellige kunstarter, glimrende og fleksibelt indrettet, med flere rum, der kan tilpasses de enkelte arrangementer med plads nok til op til flere hundrede ad gangen. Altså vores målsætning for alle vores produkter er, at det er autentiske, at det er i tråd med den færøske kultur, og at det er i samspil med naturen. Sparer man ikke en masse penge, hvis man bliver i Danmark? Nej, det gør man ikke. Det tilbud, vi fik fra Greengate og vores tur deroppe, den var absolut konkurrencedygtig med, hvis du havde holdt noget herhjemme, eller hvis vi havde valgt at holde det i Danmark. Det siges, at man spiser grindekød og spæk. Fik I det? Det gjorde vi ikke. Vi fik meget, hvad vi kan sige, dansk mad også. Altså. Men det var meget fisk, vi fik. Men vi fik også oksekød og så videre. Det var ikke noget med sådan meget specielle ting, nej. Der er slet ikke noget negativt, vi kan finde frem. Nej, det svarer jeg ikke. Det er der ikke. Det er der bestemt. Jo, bortset fra, at vi gerne vil op igen. Greengate var yderst professionelle, de var imødekommende, de gjorde simpelthen det hele for os. Altså, de var så behagelige at arbejde sammen med. Og igen den oplevelse og den ændring i forhold til de tidligere gange, vi har været, så må man sige, altså mad og service, alt det der fungerer fuldkommen upåklageligt, så der er ikke nogen, der behøver være bange for, at man skal sidde og spise grindekød både morgen, middag og aften. Så der er alle muligheder for at prøve og også spise det, man kender derhjemmefra, hvis man kun kan lide det. Nu da maden bliver rost, tog vi en tur ned til restaurant Gourmet, hvor en af Færøernes absolut bedste kokke står ved komfuret, nemlig Leif Sørensen. Vi tog også en snak med Erwin Lauterbach fra restaurant Sæson i Hellerup, der selv har besøgt Færøerne. Jeg har været i Færøerne sidste år. Der var jeg selv på Færøerne, og hvor vi var op med noget, der hedder Fondet til fremme af dansk gastronomi. Vi lavede et arrangement deroppe. Og så var vi selvfølgelig i vores fri aften, når vi nede og spise en 15 mennesker hos Leif. Og han lavede en fortrindelig menu til os sådan på 7-8 retter. Nogle af retterne, de var meget færøske, og det krævede selvfølgelig lidt mod fra vores side, så vi blev sat på en prøve. Men det er det, der er gode ved at komme et sted, hvor de tør holde fast i traditionerne, og så fortolke dem på en ny måde. Så jeg vil sige, jeg fik, da jeg var hos Leif og hans restaurant Gourmet, der fik jeg udvidet min madhorisont. Og det er sådan, det skal være, når man går på en ordentlig restaurant. Hvordan sikrer jeg, at ture og events er i orden? Masseturisme er ikke noget, vi arbejder frem mod. Vi laver ikke pakkeløsninger, men pakkede løsninger. Når du lander, er vi selvfølgelig der og henter dig med shuttlebusser. Vi kører der rundt om på Færøerne. Vi er altid der i tæt samarbejde sammen med dig. Lige fra det, at du bestiller, til du har rejst afsted igen. Vores målsætning er selvfølgelig, at du får lyst til at komme igen. Og det gør så for heldigvis de fleste af vores gæster. Så god fornøjelse og god rejse herop til Færøerne. Rammen er sat for en unik og anderledes oplevelse. Stedet, naturen og kulturen. Færøerne er et besøg værd. Singur í hör og singur í kör, singur í rusti balda, tætti nú allir undir við mig.